Hallihalløj, og velkommen til endnu en video inde på Prison Life. Og i dag så sidder vi simpelthen nede i vores... vi står sådan her nede ved vores farm. Og vi skal faktisk til at høste. Og så tænker jeg, at vi løber over mod Black Market. Måske hvor mange er online? Okay, der er 76 online. Det er måske ikke alt for godt. Men vi høster lige hurtigt den her mark, fordi at den er simpelthen groet op. Og som I kan se, så har jeg faktisk også fået rimelig mange penge. Jeg er på 11.000 nu. Det går nok ikke så meget i forhold til, at man skal bruge sådan... Jeg ved det ikke. Altså, vi har faktisk ikke bestemt prisen på, hvad det vil koste at ranke op endnu til det næste rank, altså A. Men jeg tænker, at det ligger omkring de mellem 3 og 10 millioner. Jeg ved det ikke. Vi har ikke rigtig fundet ud af det endnu. Så det er lidt svært at bedømme. Men i hvert fald, så tænker vi, at det ligger der omkring. Men sådan der. Vi har simpelthen høstet. Og hvis I ikke lagde mærke til det, så har jeg sat en kiste hernede, som er den kiste, hvor jeg lægger mine ting i. Men lige nu så tænker jeg, tror faktisk, at jeg skal have et crafting table herned. Det vil måske være lidt smart at gøre det. Så vi går lige hurtigt op, og så laver vi et crafting table ud af det træ, som vi har. Og så laver vi også lige brød ud af alt det her. Og så efter det, så tror jeg, vi kan løbe over og tage vores kits eller sådan noget. Det regner jeg lidt med, fordi jeg har faktisk ikke taget dem i dag. Så det tænker jeg godt, vi kan. Jeg må lige se, det var bare lige et crafting table, det behøver man ikke at lave derinde. Sådan der. Godt så. Så vi løber simpelthen derned igen. Og hvor var det nu, det var? Det var over ved computeren. Jeg skal også til at redigere nogle videoer, som jeg skal sende til inspektøren. Det nævnte jeg jo i min sidste video. Eller min sidste video herindefra i hvert fald. At jeg skulle ligesom... at jeg skulle sende alle mine clips til inspektøren. Hvor skal jeg stille det her? Nu bliver jeg lidt forvirret her. Kan jeg ikke stille den herop? Kunne det ikke være meget sejt? Så kan den være der. Ui, så hopper vi lige herop. Så er der crafting table deroppe. Og det ser da meget cool ud, gør det ikke? At man ligesom, det ligner bare overhovedet ikke et crafting table. Det ligner sådan en planke eller sådan noget. Det synes jeg faktisk er meget cool. Vi lægger lige hurtigt, lad mig lige se. Vi lægger det her ned i kisten igen. Sådan der. Og så tager vi det her med op som souvenir. Den lægger vi op til, op til vores andre ting. Op i kisteområdet. Fordi så kan vi beholde det. Det er sådan en lille mindeting. Sådan så, at hvis jeg lige pludselig en dag kommer ud. Så kan jeg tage den her med. Og så kan jeg minde mig om, at det ligesom er fra... Den er fra fængslet. Jeg tror lige hurtigt, at jeg vil... Jeg ved faktisk ikke, om jeg tør løbe over med det her med det samme. Jeg har jo mit svær. Jeg har mit iron gear. Hvor mange vagter er der online? Okay, der er en del online. Jeg kan lige hurtigt ned og kigge. Jeg skal lige hurtigt se, hvordan terrænet det ser ud. Vi lægger det derind, så ved vi, at det ligger der. Godt så. Vi tjekker lige hurtigt terrænet. Og ser, om der er nogle vagter. Om der er nogle voldelige banditter rundt omkring. Eller hvad der er. Så det tjekker vi sådan lige. Så... Okay, der er nogen, der slår hinanden herude. Oj, jeg fik en økse. Jamen, jo tak. Sådan. Okay, jeg har det her gear på. Jeg ved ikke helt, om jeg tør at løbe ud. Det gør vi. Oj, vi gør det. Vi løber over til spawn. Okay, fordi så kan jeg nemlig tage mine kits. Og følger de med mig? Det gør de faktisk. Den ene gør. Den anden gør ikke. Jo, den anden følger med der. Okay, der er en, der prøver at slå os ihjel. Det er ikke så godt. Okay, lad os tage det her. Lad os tage dem her, hedder det. Sådan der, og der var den der, og der er den der. Okay, super. Så tænker jeg, at vi lige hurtigt løber over til min celle. Og så, hej, halløjsa. Så, du må gerne lige eskortere mig over til min celle, tak. Det må du gerne. Ja, det gør han da. Det er da lækkert. Det er lækkert lige med noget luksus. super, så kom vi herover. Det var jo dejligt nok. Okay, vi fik 38 brød. Så nu er vi oppe på 52. Det er jo ret mange. Jeg tror bare ikke, det skal ligge der. Mad, det kan ligge herinde. Og så kan vi lige gemme alle de her gode ting her. Dem gemmer vi lige. Sådan der. Og noget sukker. Det skal vi også ned og have solgt. Det kommer også med ned. Pickaxes, de kommer herind. Og de der økser, de kan også komme derind. Og lædergear. Sådan der. Godt så. Jamen, jeg hørte nogle rygter. Der går sådan lidt nogle rygter herinde i fængslet. Og man kan jo ikke rigtig undgå at høre sådan nogle rygter, hvis de først er spredt. Men jeg har i hvert fald hørt nogle rygter om, at der skulle være et hemmeligt rum et eller andet sted herinde i fængslet. Og det skulle være rimelig nyt. Det har ikke været der før. Det er bare sådan et hemmeligt rum, og jeg ved ikke, hvad der sker dernede. Der skulle bare ligge nogle lig eller sådan. Jeg tror, der lå nogle døde mennesker dernede eller sådan noget. Det er helt vildt voldsomt. Så jeg tror, jeg tænker, vi skal prøve at finde det. Der var nogen, der sagde, at det var over ved det nye område ved bibliotek, eller ikke biblioteket, men over ved, ved det nye område, læsehjørnet. Oj, hej. Tak. Så jeg tænker, at vi prøver at løbe derover. Vi skal ikke slå, der er en vagt, ikke også? Ja, det var godt.
Så prøver vi lige at løbe derover. Jeg ved ikke lige, hvad det går ud på. Okay. Hej, hej. Godt så. Jeg ved nemlig ikke lige, hvad det går ud på. Men der skulle åbenbart være et eller andet hemmeligt over ved det her sted her. Så jeg tænker lige, at vi skal prøve at se, hvad det er. Kan man komme herop? Vi kan komme her. Der er noget her. Er det hernede? Se her. Nej. Det her, hvor de ligger. Der ligger to døde mennesker nede i det her hemmelige rum. Sidste ord. Frihed findes kun i sjælen. Jeg tror, han drømte om at komme ud. Au, lad være. Hvor i alverden er vagten? Vagt, kom ned. Okay, vagten var med hernede. Hej. Frihed findes kun i sjælen. Det må vel være noget med, at han ikke... Han drømte om at komme ud. Nej. Nej. Jeg drømmer også om at komme ud. Lad være med at slå. Ej, så døde jeg. Det er bare unfair, det der. Jeg var bare dernede helt fredeligt. Oh my god, altså. Vi prøver lige at løbe derned igen. Jeg vil altså lige se det. Jeg skal lige se det. Oh my god, altså. Nå, okay. Okay, sidste ord. Frihedskvinde. Hvis han ikke kommer med ned nu. Jamen altså, det er bare så unfair. Jeg vil... tak, det vil jeg faktisk gerne have. Tak. Jamen, han kommer nok aldrig ud. Eller det gjorde han ikke, det kan vi jo se der. Men han ville nok gerne være kommet ud. Lad være med at slå mig! Dumme nar! Du skal dø! Så kommer vagterne. Jeg har ikke slået nogen ihjel. Nej. Nå, men de her, de er i hvert fald døde. Og hvad med ham her? Hvad siger han? Vogter fra manden med de røde sko. Au, lad være. Ej, okay, nu gider jeg ikke være hernede mere. Folk, de er bare virkelig farlige. Altså, come on. Okay, så der lå lige to lige dernede. Det var da... Hold da helt op. Jamen, hvad i alverden betyder det? Ham der, han slår mig. Nej, det er farligt alt det her. Vi skal altså lige hurtigt tilbage og have nogle ting. Det var godt, jeg ikke løb derover med mit brød. Fordi så havde jeg da godt nok blevet ked af det ved at have mistet det. Men hold da helt op. Der er der noget... Ja, det var der noget, nogle skrækkelige billeder, vi lige så der. Eller ikke billeder, men det var sådan et skrækkeligt syn, vi lige fik. Hold da helt op. Nå. Men vi kan ikke rigtig gøre, ved, eller sådan gøre noget ved det, fordi de er jo allerede døde. Så jeg ved det ikke helt. Det er godt nok trist. Okay, nu mistede vi så den der pickaxe. Det var måske ikke lige så godt. Heldigvis har vi det der, og vi har et svær mere. Vi har også det her. Sådan der. Så vi har det faktisk allerede igen. Vores svær, der var det. Sådan, og brødet ligger der. Lækkert. Hvad var det nu mere, jeg skulle have? Jeg skulle have noget mere mad. Det er det, jeg lige ville have. Sådan der. Godt så. Og så tænker jeg måske, at vi kan løbe over med dem her. Det kan vi godt lige prøve. Så vi prøver lige at løbe over til casinoet. Der har jeg faktisk ikke været, mens jeg har været i B endnu. Så det bliver spændende. Kan jeg lige få lov til at komme ud? Jeg fik min pickaxe igen. Hvorfor dræbte han mig? Okay. Nogen, der slår mig? Der er nogen, der slår mig? Ja, se, så vagt! Ja, sådan der. Vagten må gerne lige slå ham der ihjel. Hej, hej. Vagt, kom lige tilbage. Okay, vi løber over til casinoet. Kom, vagt. Du skal lige følge med mig. Oh my god, der er mange mennesker. Nej, der kommer en der. Jeg håber, han har set, at der er en vagt. Jeg håber, han har set det, inden han begynder at slå på mig. Okay, vi nåede i hvert fald herover, så det er jo sådan set fint nok. Se her, der er diamond crates, og der er guld crates. Skal vi lige se, kan vi få lov til at... Okay, vi højreklikker, og vi åbner to. Let's go! Hvad får vi? Kom nu med eller noget godt. Hvad får vi? Okay, vi fik 1500, og vi fik... Okay, vi fik ikke særlig gode ting. Vi fik faktisk rigtig dårlige ting. Vi åbner to diamonds, kom så. Oh my god, der er sådan en der. Der var en jackpot. Oh my god. Prøv lige over. Okay, det var godt nok dårligt. Okay, det gik ikke så godt. Det gik faktisk rigtig, rigtig dårligt. Det var lidt ringe. Lad os prøve at løbe tilbage til vores celle. Det gik godt nok dårligt. Det var da lidt træls. Jeg ved bare ikke helt. Jeg tror ikke, jeg tør faktisk at løbe ned. Hej. Jeg tror ikke, jeg tør at løbe ned til Black Market, fordi der er rimelig mange online, så jeg lige. Og jeg tror bare, vi kommer til at dø. Så måske skal jeg prøve at overveje at samle sammen, sådan så jeg har sindssygt meget brød. Og så i næste episode, så løber vi der ned alle sammen. Eller ikke alle sammen. Vi løber ned sådan mig, og så med mit kamera. Og så løber jeg der ned med alt mit brød. Det var det, jeg ville sige. Og så sælger vi det hele, og så bliver vi bare millionærer. Det kunne være mega fedt, kunne det ikke?
I hvert fald så tænker jeg, at den her video her, den er ved at være slut. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi at I har set med. Hvis I har lyst til at se en anden video fra mig, så kan I trykke lige ud i højre side lige nu. Og I kan også trykke ud til venstre, for sådan, ligesom at abonnere på min kanal. Men ja, tak fordi I har set med. Vi ses i næste video. Hej hej!